Hun optager succesen. Klo tager sin første tår. Han gør sin overtæk med en finger. Klask, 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 klask. Kaptajn Klo tager... Nej, igen. Det er Kaptajn Klo tager sin anden tår. Hvor er I møg i... Ja, jeg har 3 timer til på, så nu. Kaptajn Klo tager sin første tår. Så billeder af dig og søs. Så var ikke... Han gør sin overskæg. Spørgsmålstegn, eller? Plads. Kaptajn Klo tager sin anden tår. Husk nu, du skal pulle glasset med tredje tår. Hvad? Fuck yeah, du skal slås 2 gange. Jeg kan ikke klare mere. Jamen, så må du bare prøve igen. Jeg har bare prøvet. Okay. Jeg kan ikke bare høre. Bare starte det andet tår, vi bliver nødt til at se det gennemført. Kaptajn Klo tager sin første tår. Nej, vi har ikke mere sodavand herinde. Nej, det er cola eller noget. Det vil du ikke kende noget Sprite, jeg kan ikke kende noget. Nej, jeg gider ikke cola eller Sprite. Kaptajn Klo tager sin anden... Jeg gider ikke. Jeg er ude og henter dig bedst kig. Bare sådan en tør. Ja. Så vi tager sin anden tår. Eller ikke alene. Kaptajn Klo tager sin første tår. Han er lidt... Det er en nødskulse. Er der mere i? Han er lidt påvirket. Jeg er på ingen måde Jeg var kun påvirket ud for lidt. Han er lige fuld. Nej, jeg er Dirk Søkker. Kaptajn Klo tager sin anden Jeg tår. kan godt sige klart os alle sammen. Jeg var lidt banket ned i bordet 2 gange. Hvor var Flint? Det sender jeg altså. Ja, Forkert! Det er din overskæg. jeg var inde i råbt forkert herinde. Kaptajn Klo tager sin første tår. Det er meget sjovt, når det ikke går ud over en selv. Ja. Det gør jeg godt nok. Jeg forstod det første. Jeg kan ikke fokusere på det. Jeg kan ikke fokusere. Så er det slemt. Så er jeg halvstyv. Her du næsten fået noget. Nej, det er det, der er helt 2 gange. Jeg har en fordel. Jeg kan ikke få aldrig svømmer, men det var meget at drikke. Det gør jeg heller ikke, fordi jeg har kok jo. Jeg behøver ikke drikke noget. Jeg har det bare. Jeg skulle lære det første gang. Jeg har kun én gang, jeg har haft rigtig slemt temperament. Det var første gang, jeg var stiv. Der var Kaptajn Klo tager sin første tår. Lær det. Bare klart med resten. Det kan vi. Det er lige meget. Kaptajn Klo tager sin første tår. Han tager sin overskæg. Kaptajn Klo tager sin anden tår. Den er god, den der. Og jeg ved, det er ude. Nej, du skal ikke skrue op. Han tager sin overskæg. Hvem kunne høre det, der er? Kaptajn Klo tager sin tredje tår. Så skal bunden. Det er lige meget, hvor mange gange du gør det på. Bare lidt på det. Tre gange ned i bordet. Han tager sin overskæg med fingeren. Så ja. Det er bare. Sådan!